Radioteateret opfører nu dramaet for børn. Naura, hvor er det træls at være forelsket i en dreng, der går i sort rullekrave, spiser flyt og synes dogmefilm er fede. Hej Bjarke, gider du ikke helt alle godt til at komme sammen? Kom sammen. Hvad skal det egentlig gøre godt for, når man tænker over det? Hvad skulle vi få ud af det? Jeg mener, vi er børn. Du går rundt uden bryster. Du går med bøjle. Du skal være hjemme 9:00. Du synes glansbilleder er flotte. Jeg er grim, jeg går aldrig i bad. Min mund lugter af makrel, og jeg har absolut ingen tissemand. Vi er sikkert fascineret til at kysse hinanden, og du slår sikkert op inden 14 dage, fordi du synes, jeg er for barnlig. Hvor banalt. Nå, men er det så, det er? Ja, okay. Godt. Nå, jeg slår op. Se selv, jeg vidste det. Endnu en tidstypisk kommerciel, forudsigelig, trist lorteaffære.